Er der nogen, der har en lighter, som er sådan lidt større flamme på end den her? Jeg havde bare sådan lidt. Jeg bliver altså så idiot, hvis vi skal være herude, og min lighter ikke virker ikke på cigaretter. Altså. Ja, det kan jeg godt forstå. Ej, og nu begynder det at gøre rigtig ondt. Ja. Altså, vi har 40 svær med, og så har vi ikke engang nogen. Nej, jeg skulle så grine i flamme. Ej, Rus. Kæft, mand. Det er godt nok lagt sommerligt. Så skal kun sættes 2 i. Klub, altså. Det er vildt også, at jeg havde lagt den der skarpe brødkniv frem. Det minder mig totalt meget om den der anti-Bush-demo, der stod jeg også sådan her i regnvejr. Og jeg brød til en flag, eller hvad? Nej, det gør vi også, men der stod vi også med sådan nogle ræb. Der smutter den over. Vi skal have skubbet det op af. Ja. Har vi noget sådan at skubbe med? Det, der kommer til at ske nu, er, at vi skal have lavet vores uafhængighedserklæring, selvfølgelig. Vi arbejder ikke med grundlov herovre, men vi arbejder på en løsrivelse fra den danske stat. Og har selvfølgelig snakket om at sende en flaskepost til Kofi Annan med en anmodning om ikke at blive optaget i FN. Så men ellers nej, så nu skal vi gå og hygge os herude. Nu skal vi prøve at forestille os, hvordan det vil være at have den her ø. Vi starter med øverste etage, og så arbejder vi os videre derfra, tror jeg. Så, men hver enkelt sin idé, det er jo et frit samfund nu. Ja, men altså, han fik jo problemer med dem, hvis ikke han tilkaldte politiet. Så det forhandlede vi os frem til, det måtte han jo så gøre. Så det må vi jo tage slaget, når det kommer. Så lade kanonerne. Meget stille roligt. I røg og damp, ikke? Hvad siger du? Sagde han nok blevet nødt til at han var nødt til at tilkalde politiet, ellers ville han få problemer med kulturarvsstyrelsen. Hvem sagde det? Ham med forpagterne restaurant derovre. Han synes, det var fint, vi var. Så man sagde, det er jo godt at have presse på øen. Det var meget hyggeligt. Han ville bare lige høre, hvor længe vi havde planlagt at være. Ja. Har du kastet det hele? Den kommer man op. Kommer meget rundt. Du kan ikke komme herop. Kortet er erobret. Vi har barrikaderet os ind, ikke? Vi har jo taget det. Men er der ikke nogen af jer andre, der også har lyst til at snakke med pressen, så det ikke kun er mig? For jeg synes, det var lidt sådan lidt flat, hvis det kun var én pirat. Ja, det ved jeg godt. Jeg har bare lige haft 1000 andre ting. Vi snakker lige om, hvem der skal snakke med dig. Nogle tv-avis-agtige interviews ville bare være sejt, hvis det ikke var den samme, der snakkede. Rigtig meget. Hey, mand, du stod lige foran 1200 mennesker i går. Mig? Gjorde du? Jo, men jeg er blevet mega syg. Nu. Okay. Jeg gider ikke, at jeg har det så dårligt. Nej, det falder ikke. Og det høres sådan noget musik, fordi det var det sted. Jo, det var fordi, jeg skulle have fat om Ries nummer. Hvad med dig, ja? Ja, det har jeg. Jo, både over. Selvfølgelig gider jeg, men det var mere for at få den der lidt blandet. Fordi der sådan har ligesom været en vis kritik af, at det altid var mit chef, der var. Kan vi ikke gøre et eller andet med, at vi ellers at vi stiller op, sådan, så vi står 5 mennesker eller sådan noget, som er klædt ud i. Ja. Ikke godt? Det er piraterne inden fra Jagtvej 69, så nu har vi erobret fortet til vores nye fristed. For vi mener jo ikke, der er fristed nok, og nu har de også planlagt at lukke ungdomshuset. Det er ikke et spørgsmål for os, at det er en retssag. Om det bliver anket til højesteret, det tror jeg, de fleste i ungdomshuset er ligeglade med. Spørgsmålet for os, det er, at det er et politisk ansvar. Det er nogle politikere, der skal gå ind og sørge for, at et kulturelt fristed får lov at blive her. Det her, det er jo et pressestunt. Det er jo fordi, I står her, at politikerne hører. Jeg mangler en task! Klokken er 13:14. Alle er anholdt og vil blive hentet ned. Modstand mod anholdelsen er strafbart. Kom, vi sætter det her. Pas nu på, Bjarne. Dørene er bevaringsværdige. I kan ikke rigtig finde op, Bjarne. Over!
Kom nu igen! Sæt dem op ad muren her og få dem i strip, alle sammen. Der er hernede nu, eller I bliver hentet. Ned! Du går ikke et skridt længere, du kommer ned her! Du fik en advarsel, det er spejlæg. Fanden tog dig. Hvad er 30? Kom nu. Sæt dig ned igen. Vi skal bare sætte slips. Kom så. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Vi er med i 8. afdeling af Ørnen her. Hey Bjarne! Mit strip, de klemmer! Bjarne! 16 anholdte modtaget. Det er ikke os, der ønsker konfrontation. Hvad betyder en konfrontation? En konfrontation er, hvis Københavns Kommune ikke vil gå ind i den her sag og ikke vil gøre noget. Faderhuset beslutter sig for at bruge vold, sende politi efter os. Så bliver der en konfrontation. Og hvad vil de binder I jer til husgavlen, eller samler I nogle brosten sammen, eller hvad er... Vi forlader ikke huset frivilligt. Og som sagt, så har vi ikke lagt nogen restriktioner ud for, hvad folk de må gøre med deres fred. Og vi kan ikke garantere for politiets sikkerhed, hvis de kommer her. Jeg har simpelthen været så stresset, så jeg bare har gået rundt og været simpelthen så trist. Og sådan, bare virkelig sådan indset, at det ikke kunne blive ved på den her måde. Og rigtig mange af mine venner har jeg ikke behandlet særlig ordentligt, og slet ikke haft tid til at se dem, og heller ikke min familie og sådan noget. Det har været rigtig, rigtig trist. Men det er også bare vildt frustrerende at ved det her så meget. Og jeg kan bare ikke bære tanken om ikke at være her, når det går løs, og jeg kan ikke... Jeg gider da heller ikke at lade være med at være her lige nu, og det der arbejde har jeg rigtig meget lyst til at være også, så det har bare været sådan, nu må jeg bare prøve, altså så må jeg bare være stresset, men det er bare ikke fair over for nogen, så det har været rigtig svært her på det sidste, altså det har det sgu. Og det er også, jeg kan bare mærke, at vi er presset, og jeg kan mærke, at det har en betydning, at de i princippet kan komme om 14 dage. Og den der uvidshed, at der ikke engang er nogen dato, hvor de kommer og vi prøver at lave de der barrikader så godt som muligt. Og, altså, det tror jeg vist også, jeg har nævnt før, men det der med, at vi laver dem jo kun for at forsinke dem. De kan jo komme ind, det ved vi jo godt. De kan komme ind, når de vil. Men man prøver at købe sig så meget tid som muligt, ikke? Jeg håber da, at jeg ved det på forhånd. Altså, jeg håber da, at jeg har haft mulighed for at nå at komme herned og kunne være sammen med resten af de folk, der vil kæmpe for det her hus på alle mulige forskellige måder. Den dag må vi jo stå sammen, og så må vi lægge vores stridigheder til side. Det er jo fedt at se, hvor meget der sker, hvor meget folk holder sammen, hvor fedt et fællesskab, der kommer ud af at gå og arbejde herinde på huset hele tiden. Hvis man går op på 4. salen, så bliver der også lagt forskellige kakler på toiletgulvet. Det har jo ikke noget at gøre med barrikaderhuset, men det er sådan den der effekt af, nu skal der fandme ske noget, ikke? Og det er fedt, og det er helt unge folk, det er gamle aktivister, jeg ikke har set herinde i 5-10 år. Ikke? Altså, selvom jeg måske ikke tror på, at det her hus bliver ryddet, fordi jeg ikke kan kapere tanken, fordi det virker ikke realistisk eller virkeligt for mig, så har det sådan, kampen slutter jo ikke med ungdomshuset forsvinder. En ting er, at græsset altid vokser igennem asfalten, der vil altid blomstre nye ting op, der vil komme nye miljøer, der vil blive skabt nye grupper og nye koncertsteder, men det er også et spørgsmål om, at kampen ved ungdomshuset slutter jo ikke. Altså, fordi faderhuset kan ikke bruge det her hus til noget. Et kristen, religiøst, højre centreret faderhus midt mellem Mjølnerparken og Blågårds Plads, med hele det venstre radikale miljø omkring sig. De skal sælge det hus videre på et tidspunkt. Det kan de ikke, så længe at en potentiel køber kan mærke, at vi stadig føler det vores hus. Min største frygt, tror jeg, er, at de trækker det ud. At de trækker det ud i langdrag, simpelthen. At der går 3 måneder, og på en eller anden isende kold januar morgen,
Så anholder de en eller anden, som de ved har nøglen, så låser de sig selv ind, og så har vi tabt huset. Det giver mig ikke særlig meget positivt at tænke på den måde. Fordi hvis jeg tænker på den måde, så virker det bare meningsløst at stå og bygge de her barrikader. Hvis man tænker, at de kunne jo også bare rive væggen ind fra nabohuset, så er det jo fuldstændig nytteløst, det jeg står og laver. Jeg står og bruger 5 timer om dagen på at bygge en eller anden barrikade, når de kan anholde en med nøglen og så selv gå ind. Ikke? Men den tankegang bliver bare nødt til at lade være med. Jeg bliver nødt til at tro på, at det har en eller anden effekt. Og det har det jo også. Både for vores mentalitet og for vores fællesskab. Og altså huset har jo aldrig været så aktivt i de år, jeg har været her, som det er lige nu. Der foregår så mange ting, så mange dejlige ting, og vi har vores café, hvor vi holder åbent, og vi spiser mad sammen nærmest hver aften, og det er virkelig fedt. Og på den måde så er der jo også vildt meget liv og vildt meget sådan hjerte i det, fordi vi alle sammen er 100% med lige nu. Folk kan ikke være på standby i 3 måneder, altså. Det er min største frygt, fordi så bliver det sådan en slutning af folk selvfølgelig også har guidet sig lidt op til sådan et eller andet form for Big Bang, eller at nu. Og vi vil jo så gerne have, at det er os selv, der vælger kampen, og hvornår vi vil tage den. Men vi vil jo ikke lukke huset ned selv, så på den måde vælger vi det jo ikke. Og det er nærmest det hårdeste, synes jeg, at gå rundt og vente, og bare sådan vente på, at de bestemmer sig for en eller anden dag, at synes de har oprustet nok, og har det retmæssige grundlag for at rydde huset. Og så gør de det bare, og den dag, der er vi måske overhovedet ikke klar. Den dag er der måske 5 mennesker inde i huset. De kommer til at få så mange tæv. Der er så mange års had og så mange års vrede fra politiets side, at jeg tror, det bliver rigtig, rigtig groft og rigtig forfærdeligt. Både for dem udenfor, men allermest for dem indenfor.